Hvad er et i-land? Det er et indrigsland. Hvad er et u-land? Det er et udlandsland. Udrig. Hvad tror du i derude står for i og u-land? Udenrigs og indrigs. Hvad gør du for at hjælpe i u-land? Hvad? Hvad gør du for at hjælpe u-land? Altså, vi sender penge til dem, så de kan få noget at drikke. Hvordan? Nej. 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 Hvordan sender du penge? Helle Thorning tager alle fra skattekassen. Sender det med. Okay. Hvad tror du u-land gør for at blive et i-land? Vi gør en skid. Vi sender penge. De får penge og rent vand også, og mad. Ja, hvad med som blommen i æg, hvad man siger. Okay, tak skal I have. Den er fattig. Ja, Irland. Og Irland, de har fabrikker i modsætning til Uland, som leverer råvarer til Irland. Hvad mener du, u-land kan gøre for at få en bedre økonomi i landet? Det kan få hjælp. Fra hvem? Irland. USA for eksempel. Ja. Hvordan? Jamen ved at donere penge, ligesom vi fik Marshallhjælpen i 1948 efter 2. verdenskrig. Hvad gør du for at hjælpe u-landene? Jeg gør ikke noget. Men min mor donerer penge. Hvad vil din største ulempe være ved at bo i et u-land? Man er fattig. At man for det meste sulter, og at man bor i et hul. Dårlige levestandarder. Synes du, det er fair, at forskellen er så stor, altså økonomisk? Ja. nej, selvfølgelig ikke fair. Alle lande burde jo have lige meget. Men hvis det bringer vores standarder ned, så skal vi selvfølgelig have penge til det. Tak fordi I kom. Hvad kender I til i-u-land? I-land, det er de rige lande. U-land, det er de fattige. Og der bor også mange sådan i de u-lande, der bor også mange mennesker på sådan fra hvad siger man, fra husstand. Ja. Hvad mener du, u-land kan gøre for at få en bedre økonomi i landet? Der kan være i-lande, de kan give dem nogle penge fra det er lidt støtte. Og så må jeg sige det. Hvad gør du for at hjælpe u-landene? Vi køber deres råstoffer. Du køber sgu ikke noget råstoffer. Og hvad fanden gør jeg så? Hvis der står sådan en bøtte i supermarkedet, så putter jeg 50 øre deri nogle gange. Ja, det gør jeg faktisk også. Det kommer jeg gider nemlig ikke vil have de 50 eller de 30. Ja. Så det er sådan noget deri. Hvad vil din største ulempe være ved at bo i et u-land? Der er ikke ret meget mad. Ja. Thomas, har du sige det? Ja, det er træls at være fattig, tror jeg. Nej, der er ikke ret meget plads. Ikke ligesom i ulandet, hvor man sover i sådan en god seng og sådan noget der har de heller ikke noget. Synes I, at det er fair, at der er så stor forskel altså mellem i u-land? Ja, det generer ikke mig. Økonomisk? Det generer ikke dig, det skulle da klart blive sprog. Nej, det er synd for dem, synes jeg. De der små søde børn, der løber rundt dernede og ikke har noget tøj på, og spiller med sådan nogle bolde, de selv har lavet i fodbold. Nej, det går altså ikke. Så du synes, det er synd for dem, fordi de spiller med Nej, jeg synes, det er synd for dem, fordi de ikke har meget plads og ikke har meget penge. De har masser af plads. Jamen, ikke nogen penge, og de har heller ikke sådan noget rent vand nogle steder. Og sådan noget. Okay, tak. Tak for jer. Jamen,